Ja, steht den! Man kan ikke ære sig gennem livet. Jeg er klar til at høste flere. I uger har jeg brugt det, så nu er jeg næsten bims. Må denne hemster gems kan trække denne dims. Du mener, dem som der skulle trække denne dækkenote? Er det, hvad du har troet til? Så er han idiot. Det er ikke bang bang, det kan være en sanker, for julen er i gang. Det går lidt trægt til gengæld, må man sige. Den maskine, den kan vinde. Hvis du vil have et råd, så skulle du give den maskine. Vaseline. Teknikken er min kærlighed. Jeg elsker videnskab. Men denne lidenskab har givet mig tab på tab. Maskinen sluger penge, den er kapital. Men er man genial, så må man lide kval. Det er ikke bang bang, hvis det får en sang. Hvor sikkert nok i gang. Det ender med, at vi bliver frie på den maskine. Hvor er jeg sikkert? Tror du på den, så kan vi godt forstå den maskine.